der ikke er en reinkarnation af din farmor. Nej, den regnorm er ikke en reinkarnation af din farmor. Det er din farmor. Hun er jo ikke død, så hvorfor skulle hun være reinkarneret? Og Line, du må være... Nå, det er jo mange der. Ja. Din bank ringer og siger, at du har et overtræk på 1 million, og du erkender, at du skal skære ned for et absurd forbrugertablet. Og du er skorpion. Jeg er skorpion. Er du det? Mm. Ej, hvor jeg sagt de der stjernetegn over, det var helt vildt. Det kunne du godt gøre sådan en Du tager en chance og deltager i nøgenbadning. Da du træder ind i hallen, kigger alle fnisene på dig, fordi du har glemt at tage dine badebukser af. Det er pinligt, især fordi motivet på dine badebukser er et foto af dine blottede kønsorganer. Hvad synes du, det koster? Det var også det. Jeg har optaget ham med sådan. Den bliver nok bare den bedste film i verden. Lad os se min far. Ja, hvordan er Det det, er du gør vores det? projekt, det her. Alt det her, der bliver filmet nu, det er vores projekt. Du kunne ikke have filmet flere dyr nu. Altså det, jeg sagde lige før, at det er vores projekt, det kommer med i filmen om, at det er vores projekt, så filmen bliver helt spontan. Og det bare hedder, at det her, det er vores projekt. Meget psykedelisk. Men det er spontaniteten. Det hele, der er vores projekt. Jeg kan overhovedet ikke huske, hvordan man bruger det. det. Jeg sagde, at det er vores projekt. Gør det bare en test. I hører bedre, den er ret god. Du sælger din families sidste ko for, hvad du tror er 5 magiske bønner. Det er det ikke. Du bliver udstødt.